guys, og velkommen tilbage. I dag har jeg tænkt mig at dele min budgetvenlige hudplejerutine med jer. Og jeg er teamet op med Magasin for at lave den her video. Det vil sige, at alle produkterne kan fås i Magasin og på deres hjemmeside. Så jeg skal selvfølgelig nok have linket til dem i beskrivelsesboksen. Faktisk så er jeg sindssygt glad for at kunne annoncere, at jeg er blevet ambassadør for Magasin. Hvilket betyder, at jeg kommer til at samarbejde med dem om at lave en masse fede videoer til jer i fremtiden. Jeg er sindssygt spændt på det, fordi Magasin er et sted, jeg har shoppet så lang tid, jeg kan huske. Det var bare the shit, når min mor tog mig med i Magasin, da jeg var lille, og jeg havde en del hauls fra det sted. De har Urban Decay, de har Tom Ford, de har alle mulige fede nicheprodukter, så dem glæder jeg mig selvfølgelig også til at teste med tiden. Men den her måned handler det jo om skønhed på budget, så det har jeg at dele med jer i dag. Jeg har min hudplejerutine, som jeg har den for tiden. Jeg lovede, at jeg ville prøve at lave en på budget, og så fortælle jer, hvordan det fungerer for mig. Jeg vil faktisk sige, at det fungerer overraskende godt. Som regel så bruger jeg high-end hudpleje, fordi jeg føler bare, at man får nogle bedre kvalitetsingredienser. Men jeg har faktisk fundet nogle produkter, som jeg synes performer rigtig, rigtig pænt, som jeg vil dele med i dag. Plus der er også en demonstration med. Hvis jeg lige hurtigt skal løbe over min hudtype, så har jeg normal hud. Jeg har tendens til at slå ud, når jeg får min menstruation, eller har feber, eller når min hud engang imellem får nogle flips. Den er sensitiv, og når jeg ser min hud er følsom, så mener jeg, at den får hurtigt bum. Så det er ikke sådan, at den klør og bliver rød og sådan noget. Ikke sensitiv på den måde. Men den slår hurtigt ud, hvis jeg bruger de forkerte produkter, hvilket kan være lidt irriterende. Den er ikke sådan vildt fedtet, den er heller ikke vildt tør, den ligger sådan lidt midt imellem. Jeg har tendens til nogle gange at fedte lidt op i T-zonen, men overall så er min hud normal. Så de produkter, jeg har at vise jer i dag, er nogle, jeg synes kan bruges af alle hudtyper. Jeg går ikke specifikt efter noget, som kan reducere urenheder. Jeg kan godt lide at bruge produkter, som går til alle hudtyper, fordi jeg føler som regel, at de mildest performer bedst. Og jeg går meget op i at sørge for at gennemfugte min hud og tilføre en masse antioxidanter. Lad os starte med makeup fjerner. Som regel så har jeg brugt en renseolie eller en rensevand til at fjerne min makeup med. Men fordi det her det er januar på budget, så tænker jeg, at jeg vil prøve at teste nogle renseservietter. Og der er mange på internettet, som basher renseservietter, men det synes jeg ikke er forkert, så længe du ikke bruger dem alene. Du kan bruge dem til at fjerne din makeup med, men ikke til at rense dit ansigt med. Og dem jeg har brugt her på det sidste er fra Magasins eget mærke. Det her det er sindssygt billig hudpleje. Det bliver altså ikke mere budgetvenligt end det her. Det her det er deres All-in-One Cleansing Wipes. Jeg bruger to af dem her til at fjerne min makeup. En til at fjerne øjenmakeupen og en til at fjerne hudmakeupen. Og jeg bruger rigtig god tid på ligesom at arbejde den ind i mine øjenvipper. Først så holder jeg den ligesom over øjenvipperne i nogle sekunder, og så gør jeg det samme på det andet øje, og så går jeg tilbage over det en gang til, fordi jeg har fundet ud af, at i mellemtiden så løsner øjenmakeupen sig. Så ved at gøre det to gange, så kan man fjerne det ret enkelt og nemt. Jeg synes især, at de er gode til at fjerne makeup fra huden. Jeg foretrækker faktisk en rensevand på øjnene, men til huden så fungerer de her rigtig, rigtig godt som et quick fix til lige at fjerne makeup med, og det er super nemt og hurtigt, fordi du ikke skal stå og rode med vatrondeller osv. Jeg synes, de fungerer rigtig godt, og så er de meget prisvenlige, og de er gode at have med, når man skal ud og rejse. Til at rense min hud, så bruger jeg aldrig noget, der skummer, og det har jeg snakket om en del gange, hvorfor jeg ikke gør. Det er ikke særlig sundt for huden at bruge en skumrens. Det kan godt lige gå, hvis det er noget, hvor pumpen laver den til skum, men det er seriøst ikke det optimale for din hud. Så jeg plejer som regel at holde mig til en rensebalsam eller en rensemælk, og den, jeg har brugt for tiden, er fra L'Oreal. Det er deres Sublime Soft Skin Perfecting Rich Cleansing Milk. Den her er faktisk lavet til tør hud. Men jeg kiggede på de forskellige varianter, som L'Oreal havde, og jeg synes, at ingredienserne i den her er klart bedst. Der var for meget alkohol i de andre rensemælk, så jeg valgte den her. En af de første ingredienser er mineralsk olie, og det har der også været noget debat om. Jeg tror faktisk, at vi begynder at lave nogle ingrediensvideoer. Men mineralsk olie er altså ikke farlig for huden. Det er en inert olie, hedder det. Det betyder, at den ikke er særlig reaktiv, så den gør altså ikke noget. Det er bare en billig olie, som sagtens kan bruges til at rense huden, og især er god til at fjerne makeup. Det får du her i produktet. Du får også en række andre sådan rimelig basic ingredienser. Det her det er en ansigtsrens, som jeg synes er prisen værd. Jeg kan fortælle, at jeg har kigget på en af Chanels rensemælke, fordi jeg overvejede, om jeg ville prøve sådan en. Men ingredienserne minder utrolig meget om den her, så just et heads up, hvis I vil have noget, hvor formuleringen minder om en Chanel-rens, så vil jeg nok hellere vælge at bruge den her frem for den anden. Den her ansigtsrens er fin og mild mod huden. Den har ikke slået mig ud, den har ikke irriteret min hud. Den efterlader mig ikke tør, når jeg har brugt den, hvilket jeg rigtig, rigtig godt kan lide. Men samtidig så skal jeg huske at sige, at den ikke er den nemmeste i verden at rense. Når jeg bruger rensemælk, så gør jeg det altid efter, jeg har fjernet min makeup, masserer den ind på en tør hud, og så kommer jeg vand i ansigtet, når jeg føler, at jeg har renset længe nok. Og nogle gange så skyller jeg den af med vand og dupper mit ansigt tørt, men oftest så fjerner jeg den med en vaskeklud, som I også kan se i klippet
her. Det synes jeg er den nemmeste måde for rensemælken af på, så jeg er sikker på, at det hele er kommet af. Efter rensemælk, så bruger jeg altid en skin tonic, og den jeg har testet pt. Er også fra Magasins eget mærke, og det er deres skin tonic med havtorn og akai. Og jeg synes faktisk, at det her er en rigtig, rigtig cool skin tonic. Den koster kun 50 kroner, og den har bedre ingredienser end mange andre sådan dyre skin tonics, jeg har prøvet. Akaibær, det er en super god antioxidant, og hvis der er noget, jeg synes er vigtigt at have i sin hudpleje, især hvis du er ung, men er faktisk altid, men nogle af de ting, jeg især går efter i min hudpleje, det er antioxidanter, og det får jeg altså her i. Desuden så har den et højt indhold af glycerin, som er en rigtig dejlig ingrediens at have i. Den er en ingrediens, som binder fugten rigtig effektivt i huden. Når jeg bruger den her, så kommer jeg den bare på en vatrunde og smør den over hele ansigtet. Ganske simpelt. Den tørrer ikke huden ud, kan bruges af alle og forbereder bare ansigtet rigtig godt på den efterfølgende pleje. Efter min skin tonic, så går jeg altid ind med en øjencreme, og det gør jeg i den her rækkefølge for at sikre, at øjencremens ingredienser rent faktisk bliver i øjenomgivelserne. Den jeg bruger lige pt. Er igen fra Magasins eget mærke, og det er deres eye gel. Det jeg rigtig godt kan lide ved det her produkt er, at det kommer med sådan en lille metalkugle for enden, som er dejlig kølig, så den er perfekt at bruge om morgenen, hvor jeg godt kan lide at stå og køre den under øjnene et par gange. Og så når jeg føler, at jeg ligesom har fået nok produkt på, så dupper jeg det bare ind med mine fingre. Den er meget, meget let i konsistensen, så den er super til dig, der begynder at starte ud med øjencreme så småt. Hvis du har tørre øjenomgivelser, så vil jeg nok anbefale at komme en anden øjencreme ovenpå. Det gør jeg selv en gang imellem, hvis jeg føler, at min hud trænger til et fugtboost, så bruger jeg den her som et øjenserum og så med en øjencreme ovenpå. Det kan godt blive lidt ekstensivt en gang imellem. Så rent så bruger jeg bare den her, eller har brugt den her i den her måned. Og jeg synes, den performer super godt. Den har ikke givet mig de der små behagelige knopper, man nogle gange kan få af øjencremer, hvis de ligesom får stoppet dine øjenomgivelser til. Jeg kan især rigtig godt lide at bruge det her produkt om morgenen, som sagt, fordi det ligesom kvikker lidt op og sørger for at tage noget af den sådan puffiness væk omkring øjnene. Om aftenen, så kan jeg godt lide at trække min ansigtscreme op omkring øjenomgivelserne, også for ligesom at lægge fugten i flere lag. Jeg vil lige snakke om et produkt, jeg glemte at filme, da jeg filmede min hudplejerutine, fordi jeg eksfolierede, så jeg glemte helt at bruge det her. Det er et serum, og det er fra Niels Jord. Niels Jord har relanceret deres hudpleje, eller sådan lavet lidt om på indpakningen, forbedret formerne osv. Det her er ikke et billigt hudplejeprodukt som sådan. Det koster 275 kroner, men det er billigt for et serum. Cera er som regel sindssygt dyre, og mange af dem, der er rigtig billige, synes jeg virkelig ikke er særlig gode i ingredienserne. Hvorimod det her performer sindssygt godt. Jeg har brugt det i et langt stykke tid efterhånden, og tror ikke engang, jeg har halvdelen tilbage. Jeg er ved at løbe tør desværre. Det her serum er sådan en gel lotion-agtig konsistens, og trænger super hurtigt ind i huden. Det arbejder på at fugte huden rigtig grundigt, og så er det spækket med E-vitamin, som er en antioxidant. Go fit. Det er det, jeg bruger igen. Så fuck der antioxidant af det her serum. Jeg bruger det både morgen og aften, efter jeg har brugt min øjencreme og min skin tonic. Og så lader jeg det lige trænge ind i huden et minuts tid, et halvt minuts tid, hvorefter jeg går ind med min ansigtscreme. Især er det her et godt produkt til folk med sart hud, fordi det ikke indeholder parfume. Jeg har haft rigtig mange problemer med at finde et serum, som ikke slår mig ud. Det gør rigtig mange stærer nemlig, men jeg får ikke bumser af det her, så det er et kæmpe plus, og det har et stamp of approval for mig. Så hvis du på udkig efter et start serum, som tilfører din hud en masse fugt og antioxidanter, så kunne det her helt klart godt være din nye bedste ven. Det serum, jeg lægger på her i demonstrationsvideoen, er fra et mærke, der hedder Puderdåserne, og det er to bloggere, der har startet det. Hej Helene, hvis du ser med her på kanalen. Det her, det er deres AHA serum, og AHA står for Alpha Hydroxy Acid. Det er syre, som du finder forskellige steder i naturen. Det her, det er baseret på frugtsyre, og det er altså en måde at eksfoliere eller pile din hud på, altså fjerne det øverste lag døde hudceller. Og hvis I har fulgt mig et stykke tid, så ved jeg også godt, at jeg hader manual scrubs. Jeg synes, det er alt for hårdt mod, så jeg sværger til kemisk eksfoliering, og det er det, den her giver. Og så ovenikøbet rigtig budgetvenligt og parfumefrit igen. Jeg bruger ikke den her så tit. Jeg bruger den måske en gang hver anden uge, fordi det, jeg føler, min hud har brug for, især når jeg bruger vaskekloden til at fjerne min rensemælk med, så får jeg også en mild eksfoliering der. Men jeg kan rigtig godt lide at bruge den en gang imellem, for virkelig at kvikke min hud op, sørge for, at den ser frisk ud, den føles blød, hudplejen har nemmere ved at trænge ind efterfølgende, og så kan jeg se en kæmpe forskel, når jeg lægger min makeup dagen efter. Den går langt mere smooth på, sætter sig ikke i tørre områder, så hvis du heller ikke bryder dig om manuel eksfoliering med små korn, så er det her et rigtig, rigtig godt og billigt startprodukt, hvis du skal ud og begynde på kemisk eksfoliering. Jeg har snakket meget om Rinse-produkter til at eksfoliere huden, men de er et noget andet prisleje. Den her koster under 200 kroner, så det her er et rigtig, rigtig godt sted at starte, synes jeg. Det sidste trin i min hudplejerutine er selvfølgelig creme, og lige pt. Har jeg brugt den her fra L'Oreal, det er deres Triple Active
creme til følsom hud. Det her er en meget, meget fed creme, så du skal gå udenom den, hvis du har fedtet hud. Det tror jeg bestemt ikke, du vil bryde dig om. Men hvis du har tør hud eller normal hud, så tror jeg rigtig godt, at du vil kunne lide den her creme, hvis du kan lide fede cremer, vel at mærke. Det kan jeg rigtig godt, fordi jeg føler, at de ligger bedst under makeup. Jeg bruger den her morgen og aften, og jeg synes faktisk, at den har performet rigtig, rigtig fint. Jeg har ikke oplevet, at den har tilstoppet mine porer. Det var jeg lidt bange for, da jeg så konsistensen af det her produkt, at det godt kunne være tilstoppende, men det føler jeg ikke. Jeg føler heller ikke, at det fælder mig op i løbet af dagen. Det trænger... let's be real, så hurtigt trænger det sgu heller ikke ind. Jeg kan godt lide lige at bruge lidt tid på at massere det, sådan, eller sådan slide det ind i huden, hvis man kan sige det på den måde. Så det vil jeg klart anbefale, hvis du prøver det her produkt. Tag dig lidt tid til at massere det ind, fordi det har ikke den nemmeste konsistens at arbejde med. Det skal jeg gerne være ærlig at sige. En god all-round creme, som der ikke er solfaktor i, det skal du lige være opmærksom på, hvis du vil bruge den her i sommerperioden. Så skal du altså tilføje en solfaktor efterfølgende. Jeg har faktisk tendens til ikke at bruge solfaktor om vinteren, fordi UV-indekset er under 3. Og jeg har som regel solfaktor i min foundation anyway. Det var lidt et sidespor. Jeg synes, den her creme performer fint, som sagt, og kan også bruges til følsom hud, fordi den er parfumefri, og det er igen et thumbs up fra min side. Der er lidt en tendens til at gå udenom parfume, fordi jeg synes lidt, det er et unødigt tilsætningsstof i hudpleje. Jeg kan godt lide, at det bare er plain og simple, og der ikke er noget i, som ikke behøver at være der i. Og der er altså ikke parfume i det her, hvilket jeg synes faktisk er rimelig sjældent at finde hos billige mærker, der plejer at smide en masse parfumer i deres produkter. Det var min hudplejerutine. Jeg har den samme hudplejerutine morgen og aften, bortset fra, at jeg selvfølgelig ikke fjerner makeup om morgenen. Jeg kan godt lide at bruge de samme produkter dag og aften, fordi det er det, min hud har det bedst med. Så bliver den ikke forvirret og slå ud. Det betyder rigtig meget for mig, at jeg bruger de samme produkter længere tid ad gangen, ellers så fucker min hud op big time. Så hvis du måske har problemer med det, og tænker over, hvad der dog kan være galt, fordi du har hele tiden en masse forskellige produkter, du roterer mellem, så prøv at holde dig til de samme længere tid ad gangen. Det kan nemlig gøre underværker for din hud. Jeg håber, at den her video var til lidt inspiration, og gav jer måske nogle idéer om, hvilke produkter, der kunne være en god idé at købe, hvis du er på budget eller efter noget billig hudpleje ved at starte ud med forskellige ting. Jeg tror også, jeg laver en udvidet anmeldelse, hvor jeg snakker lidt om ingredienser på min blog, men der må I lige give mig nogle dage, fordi det tager altså lidt tid at skrive sådan en. Jeg håber som sagt, at I kunne lide den her video. Husk at tjekke links ud i beskrivelsesboksen. Og så var det slet ikke mere at sige end tak, fordi I så med. Stay beautiful. Hej!